Jeg er far til Oliver. Så er det sagt. Så er det bedstebror? Nej. Fanden, du er så nervøs for? Så er vi sgu da i familie. Altså, jeg er rigtig ked af, at jeg ikke har sagt det her noget før. Mæse er ved at fjerne det hele op i sommerhuset. Vi skal lige tale med chefen. Sagde han chefen? Det er der sgu da ikke. Overhovedet ikke, det skal være lige meget. Når jeg ser en dreng, som ikke har haft en far i 17 år. Jeg ved ikke, om jeg kan tilgive ham. Nordskov, mandag kl. 20 på TV2.